Godaften, Danmark. Ja, det er tirsdag, og vi skal i gang med at tale om nogle hormoner igen. Men jeg tænker, at jeg nok skal lige have et par stykker med, så jeg ikke bare taler med mig selv her. Så ja, men det er blevet rigtig, rigtig, rigtig mørkt, også hernede. Klokken er kun 19.30, men det er rigtig mørkt nu. Og i dag er det faktisk vejret skiftet. Vi har fået efterår, og det er faktisk rigtig koldt her i dag, synes jeg. Og jeg har en sweater på, som I også kan se. Men det er jo ikke min sweater, vi skal tale om. Vi skal jo i gang med at tale om, hvorfor der er så mange forskellige overgangssymptomer, og hvorfor ja, du får nogen, og dine veninder får nogle andre. Og hvorfor sådan noget som rødkløver hjælper dig, og ikke dine veninder, eller omvendt, eller søjegør, eller... Vi skal tale om de ting her i aften, fordi det synes jeg også er et meget vigtigt emne. Så jeg springer ud af det. Jeg skal lige give min hund en lille kiks, så hun er stille. Og så går vi bare i gang. Så symptomerne på overgangen kan være alt fra hedeture, til man ikke kan huske, som man gjorde. Man har mistet passion og lysten til det hele, og ikke kun sex, men til mange af de ting, som man tidligere synes var spændende. Vi kan også begynde at samle masse fedt på maven, eller mere fedt på maven, end vi har gjort tidligere. Vi kan blive tørre for leden, og vi kan også godt have lidt udfordring med at holde på tisset. Det er der rigtig mange, der også får det problem. Søvn, ja, det kan også godt være, at vi ikke sover så godt. Det kan være så mange forskellige symptomer, og det er absolut ikke ens for alle. Jeg møder kvinder, som faktisk går helt igennem deres præovergangstid og overgang, uden at have en eneste symptom, og det kommer sådan lidt bag dem, at de faktisk ikke har deres menstruation mere, for de har ikke mærket noget. Sådan kan det også gå. Og så har jeg jo også andre kvinder, som har hedeture, eller ikke kan sove. Og så har jeg andre kvinder, som har problemer med mange, mange flere ting. Og noget af det værste er nok det der med ens humørændring. Altså at man ikke gider mere. Man hører sig selv, hvis ikke anden indvendigt siger, jeg orker det ikke, jeg gider det ikke. Jeg har bare ikke lyst mere. Jeg vil bare hellere lige sidde her stille og være mig selv. Jeg har ikke lyst til at være så meget sammen med andre mennesker mere. Ja, det kan være meget. Og jeg har lige haft en ny kunde her på Lanzarote, og hun, i løbet af de to timer, der vi talte sammen, så tror jeg nok, hun havde 200 hedeture. Og det var hendes største problem, og hun havde det, mildt sagt, hun havde det rigtig, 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 rigtig skidt. Og hvorfor det? Hvorfor har hun det så skidt, og så andre, de får en hedetur en gang imellem? Altså, hvad gør det store forskel her? Hvorfor kan nogle kvinder få det meget let, og andre kvinder, hvorfor er det, at de får så mange problemer? Hvorfor kan det være? Se, det er en ting, der er fælles for os alle sammen, og det er jo, at vi misser produktionen, altså store produktionen, største del af det, omkring 70%, så vi misser omkring 70% af det er produktionen af østrogen, og vi mister også omkring 70% af det produktionen af det hormon, der hedder progesteron, og ligeledes testosteron. Ja? De tre hormoner faktisk mister vi omkring 70% af, når vi nu når til den dag, hvor vi ikke længere har vores menstruationer. Og så officielt, det der overgang, det hedder jo et år uden en blødning, så er man jo der, hvor man siger, at det hele er færdigt, vi er done and dusted. Ja, som jeg kalder det. Der har vi mistet 70% af de her hormoner, og det er ens valg, at du misser den store produktion. Men du har stadigvæk 30% tilbage. Så du har cirka 30% af din produktion af østrogen, produktion af testosteron og produktion af progesteron. Vi har stadigvæk cirka 30% tilbage. Men det der er 30%, det er jo meget, meget påvirket af vores livsstil.
Og Vibeke siger hej. Jeg siger hej, Vibeke, og jeg kan sige, at Ninette siger på. Hej, Ninette, det er dejligt, I er med. Og vi fortsætter lidt her. Ja, så en ting er ens for alle. Når vi nu når det punkt, hvor blødningen ophører, så har vi alle sammen mistet ca. 70% af de der hormoner. Østrogen, progesteron og testosteron. Så ja, de der symptomer må have noget at gøre med det. Men det er det igen. Hvorfor er det jo ikke, at vi alle sammen får de samme symptomer? Ja, det er jo fordi, at det er ikke kun de tre hormoner, det handler om at dreje sig om. Ja. Det er nogle andre hormoner, og det er jo et hormon, absolut mere end nogle af de andre hormoner, der spiller en kæmpe stor rolle, og det er kortisol. Kortisols arbejde, det kan være, at jeg skulle lave en live på kortisol. Det tænker jeg måske er en god ting at gøre på et tidspunkt. Det må vi gøre. Og Mariana siger hej. Hej, Mariana. Godt, kortisol. Jamen altså, bare for at gøre det kort her. Kortisol kalder vi jo vores stresshormon. Men i virkeligheden er det jo faktisk det hormon, der sørger for, at vi kan lave energi. Og det gør den jo via at nedbryde dine muskler, dine knogler og din hud. For at frigive glukose, så vi løfter vores blodsukker, så alle celler har mulighed for at lave energi. Så du kan jo fikse det, du skal fikse. Så hvis I vil begynde at tænke på jeres kortisol som energihormon, så kan det godt være, at vi kan få lidt bedre styr på det. Mm. Men selvfølgelig, hvis man er stresset, så har man også enormt brug for kortisol. Det andet årsag, vi har brug for kortisol, det er faktisk inflammation. Så hvis vi har inflammation i kroppen, og det talte jeg også lidt om sidste gang, så hvis vi har smerter, hvis vi har hævelse, hvis vi har rødme, hvis vi har varme, hvis vi har et nedsat funktion et eller andet sted i kroppen, så har vi inflammation. Og inflammation vil øge behovet for kortisol. For kortisol er vores store anti-inflammatorisk hormon. Så hvis du har inflammation, så vil du øge kortisol. Se, hvorfor er det så vigtigt med det her med kortisol? Jamen kortisol, den gør jo, at østrogen kan ikke virke så godt. Det gør, at progesteron bliver mindre. Vi kan måske også gøre, at testosteron bliver mindre. Altså, det påvirker de her tre andre hormoner. Så i stedet for, at efter overgangen, at du har 30% af de her hormoner, har du muligvis kun 10%, der virker, fordi du er så stresset, eller har så meget brug for energi, eller har så meget inflammation i kroppen. Og det har vi selvfølgelig. Men det er efter overgangen. Det er jo, kan man sige, nemt nok. Det er det jo ikke. Men der er vi færdige. I løbet af vores overgangs- eller præovergangstid, det der optræk til det der, hvor det hele er slut, jamen så har vi hormoner over det hele, op og ned og frem og tilbage. Vi har østrogen. Den kører op og ned i løbet af de der 28 dage. Vi har progesteron. Den kører også op og ned i løbet af de der 28 dage. Og det gør testosteron muligvis også for hos nogle kvinder. Og det der sker jo i det optræk, så i vores cyklus, så er det jo, at hvis vi ikke får en æggeløsning, så producerer vi ikke store mængder af progesteron. Og hvis vi er ved at få mindre produktion af østrogen, jamen så vil vi ikke nødvendigvis få en blødning. Så, og de der to ting, om vi får æggeløsning, eller østrogen er ved at være mindre, det kan være forskelligt fra den ene måde til den næste. Så det har vi en ustabilitet. Ja? Så det var det, vi kunne få de der forskellige symptomer på manglende østrogen, eller for meget østrogen, eller manglende progesteron, skulle det være heller sagt der. Så det er den ene ting. Men hvis du ovenikøbet også er stresset, vi har mange bolde i luften, fordi det er vi jo vant til, fordi det er tilladet østrogen. Så i alle de år, hvor vi har en masse østrogen, jamen så kaster vi rundt med de der bolde, og vi kan det hele på det halve, og vi kører, og vi er glade, og vi er passioneret, og alle de der forskellige ting. Men når østrogen begynder at dvale, så kan vi ikke kaste alle de bolde og fange dem altid. Altså, det kan vi ikke bare gøre, som vi gjorde tidligere. Så det vil sige, at tingene går lidt mere langsomt, men det stresser os, fordi vi er vant til, at vi skal være færdige med, hvad det nu er, vi skal være færdige med. Så det vil sige, at når vi er stresset, og vi producerer mere kortisol, jamen så vil det påvirke de der hormoner, østrogen og progesteron på en helt anden niveau. Og det er jo det, som ikke er ens for os alle sammen. Det, der er ens for os alle sammen, alle kvinder vil miste ca. 70% af den produktion af østrogen, progesteron og testosteron. Det er ens for alle.
Men det, der ikke er ens alder, er, hvordan østrogener på gastrogen kører i løbet af deres cyklus. Så det kan da godt være, at du har ingen problemer med din æggeløsning lige op til den dag, hvor du stopper med dine blødninger. Og det kan også godt være, at du er en af dem, som det skifter hele tiden. Den ene måned har du en æggeløsning, den næste har du ikke, og det går frem og tilbage hele vejen igennem det par år, indtil det hele stopper. Ja? Så vil dine symptomer være anderledes. Og det kan også godt være, at det er din veninde, som har det der med æggeløsning, sådan hver anden måned, eller hver tredje måned, eller fjerde cyklus osv. Ja, så vil hun få masser af de der symptomer. Symptomer for eksempel som tunge blødninger, fordi det er jo en af de store symptomer, når man ingen æggeløsning har. Så bliver østrogen dominerende, som det hedder, så den bliver ukontrolleret. Den danner masser blod, for det er det, der østrogen gør. Så det er en af årsagen til, at du har anderledes symptomer end dine veninder. Og det andet er, jamen, hvor stresset er du? Hvordan er livet? Ikke? Altså, har du rigtig mange bolde i luften? Altså, er du meget stresset? Har du noget følelsesmæssigt i dit liv, som ikke fungerer, som det skal? Altså, overtræner du? Er du en af dem, som dyrker virkelig meget sport osv.? Altså, så hvor meget brug for dit stresshormon, altså dit kortisol, har du? For det mere brug, du har for det, jamen, det er flere symptomer, vil du få. Lad mig give et eksempel på et af de der symptomer på overgang. Så lad os tage det der med hedeturen, for det er en, som rigtig mange piger får på den ene eller den anden måde. Nogle får det slemt, som sagt, og nogle er det ikke så slemt. Men det er typisk et symptom, som de allerfleste piger vil mærke på et eller andet tidspunkt på vej til deres overgang, endda efter overgang. Men hvor kommer det fra? Det var noget, som jeg spekulerede rigtig meget på, før faktisk jeg gik i overgang. Det var en af de ting, som jeg begyndte at tænke lidt over. Jeg ved, om jeg skal få de der hedeture. Så jeg begyndte at tænke lidt over, hvorfor egentlig får I dem? Hvad er meningen med, at man får en hedetur? Altså, jeg ville jo gerne, det skulle være en mening, men altså, det er jeg ikke helt sikker på, det er. Men hvis man nu har kendskab til østrogens funktion relateret til temperaturen, jamen, den har en meget vigtig rolle i det her center i vores hjerne, som styrer vores temperatur, så vi retter hele tiden, så vi bevarer sådan en temperatur omkring de der 37 grader. Det var det, vi jo gav med 36-37, ikke? Så, og det her østrogen, den har spillet en rigtig vigtig rolle der med at holde de der temperaturer. Så det, der sker, når østrogen der begynder at dvale, så er vi ikke så gode til at hurtigt regulere den. Ja, det var den ene ting, men det er ikke det, der skaber et hedetur. Det, der skaber et hedetur, er kortisol. Når du stresser dig selv over et eller andet, og det vil være et eller andet, der foregår her i knoppen. Det er jo absolut ikke nødvendigvis noget, der har med virkeligheden at gøre. Men du har kommet til at tænke over noget, som var lidt ubehageligt, eller som stresser dig. Noget måske, som du ikke har fået gjort, som du husker, nu skal du have gjort, osv. Og så lige pludselig, så kan man mærke det, og noget, jeg vil ikke genkende her, den kommer helt op for lilletonen. Altså op for de der små tager, hele vejen op igennem kroppen, og det bliver ligesom, det bliver varmere og varmere hele vejen op, og kommer det helt op til hovedet, og så er det ligesom, det kommer ud af kroppen. Ja. Det er jo, det plejer ikke at tage så lang tid. Det føles som, det er en halv time, men det plejer ikke at tage så lang tid. Men det er jo fordi, du har stresset dig selv, og kortisolen har øget din temperaturproduktion på et eller andet måde her. Og normalt, ja, det er jo også et forkert måde at sige det, men altså tidligere, hvor du havde så meget østrogen, så har den fikset det. Så har den jo reguleret det hele, så vi ikke mærker til den der stigning. Vi fik ikke den der stigning. Men når du nu har mistet dit østrogen, jamen, du kan ikke styre det. Så næste gang, Pia, hvis der er nogen af jer, der lytter til, der stadigvæk er døjet med de der hedeture, næste gang du får en hedeture, så med det samme tænker, hvad var det nu, jeg har lige haft i mit hoved her? Hvad tænkte jeg lige på? Var det noget, som var lidt ubehageligt, ikke? Og så kan du også spørge dig selv, var det jo i virkeligheden din sandhed, eller var det bare noget, som du er digtet på? For det er alle de fleste ting, der foregår rundt i hovedet på os, og har ikke noget med sandhed at gøre, når det kommer til stykker. Nå, og så er det pigen, der siger til mig, jamen jeg får dem ikke om dagen, jeg får dem kun om natten. Ja,
Det er lidt mere besværligt, ikke? Fordi det er jo nok noget, du har drømt, ja. Som har været stresset med eller andet art, og så har det jo fremprovokeret kortisol, og så upsis, så kom den der stigning. Og det er jo, det er jo ikke så nemt at styre, kan man sige. Ikke også? Så det var en eksempel egentlig på, hvordan kortisol kan gøre et af symptomerne værre. Så det er ikke kun det der med, at vi har mistet eller er ved at miste vores østrogen og vores progesteron. Det er absolut noget at gøre med det der hormon, der hedder kortisol, som er vores stresshormon eller vores antiinflammatoriske hormon. Ikke også? Så fordi det kan godt være, at du siger, jamen jeg er slet ikke stresset, jeg har dejligt liv, vi økonomisk har vi det godt, og jeg elsker min mand, og vi har jo ikke nogen problemer, det hele er fantastisk, jeg arbejder med det, jeg elsker, arbejder ikke så mange timer, og bladibladibla. Men, når jeg nu taler med sådan en, så siger det jo, jamen faktisk, rent faktisk, så har jeg simpelthen sådan noget kronisk smerter i min lænd, i min skulder, i min tarm, whatever. Og når man har kroniske smerter, så har man inflammation. Og nogle gange om natten igen, så kan man komme til at vende og dreje sig selv, ikke? Også måske så fremprovokerer man noget af de der voldsomme smerter, og så er det jo, at man begynder at producere kortisol for at prøve at dæmpe de der inflammation, der er til stede også, ikke? Så det kan også godt være sådan nogle ting, som gør, at man får en hedetur. Det er ikke kun på grund af det der ord, der hedder stress, eller hvor meget energi man har brug for. Det kan sagtens også godt være på grund af inflammation. Se, af de to, så er det jo selvfølgelig inflammation, der er måske det nemmeste at gøre noget ved, for der skal man jo tænke lidt over, at man skal få godt med antiinflammatoriske kost. Og det, som er jo det mest vigtige her, er jo det, der hedder fiskolier. Men vi ved alle sammen, at turmeric, altså guacamole, som vi kalder det, kan være rigtig fint. Ingefær kan være fint. Og vi skal ikke glemme en lille urt, der hedder rosmarin. Rosmarin er en fantastisk nordisk eller europæisk urt, som er jo super. Bare det, man har den, altså vi skal gerne bruge det friske, og hvis du lige sådan tager lille gren af det, du kan dufte, at den dufter antiseptisk næsten, altså det er jo et fantastisk antiinflammatorisk lille urt. Så lav noget te på det, eller put den i jeres suppe, for det er vinter nu, så put den i suppen her i løbet af vinteren og få en masse gode antiinflammatoriske ting. Ja, det er vigtigt. Og jeg bliver mere og mere overbevist om, at kortisol er jo et problemhormon. Det er virkelig et problemhormon, og for rigtig, rigtig mange piger, som jeg siger, for eksempel som den kvinde, jeg omtalte lige før, som fik omkring 200 hedeture i løbet af de to timer, vi var sammen, ikke også? Hendes liv, den måde, hun lever sit liv, den er fuldstændig ud af balancen, og kortisol er fuldstændig ud af balancen, og det er jo ikke særlig stor chance for, at hun kan gøre noget ved det. Og det er jo selvfølgelig meget, meget ærgerligt. Så ser vi, men skal vi jo bruge en masse østrogen? Er det løsning? Jamen, det er spørgsmål, fordi vi kan aldrig nogensinde tilføje 70%. Det skal vi heller ikke ønske at gøre. Og jeg ser ikke det som den rigtige løsning, at man bare bliver ved med at smøre på. Altså nu prøver vi lidt for at se, om østrogen kan hjælpe, men min erfaring her med nogle af de andre kunder er, at det er absolut aldrig nok. I er nødt til at gøre noget med det der kortisol. Det er den største årsag til, hvorfor at din veninde har andre symptomer til dig, fordi hun har mere stress, eller du har mere stress. Det er en af tingene. Et andet hormon, som kan være i ubalance eller problemhormon, det er jo selvfølgelig stofskiftet. Hvis stofskiftet ikke fungerer, som den skal, så bliver det også svært med de her hormoner, som hedder østrogen og progesteron. Så vil man også få flere symptomer. Og nogle af de symptomer, som et lavt stofskift medbringer, minder rigtig meget om nogle af de symptomer fra lavt østrogen faktisk. Altså, så det er nogle gange, det bliver overset. Og du kan bruge nok så meget østrogen, men hvis det er stofskiftet, der er årsag, så får du jo ikke hjælp. Så det er vigtigt, at vi holder øje med det, piger. Og rigtig mange piger har faktisk et lavere stofskift, end de burde, end er godt for dem. Men det er jo lidt udfordring med hensyn til at få det målt ordentligt hos lægen, og også med at få det hjælp, man egentlig har brug for.
Så, men ja, jeg lavede faktisk en aften om det tidligere, så I kan godt måske finde den der video på Facebook-siden og se på det igen. Men det er vigtigt, at den også er i balancen, eller har det godt, og I gør, hvad I kan for at bringe det i balancen. Ja? Det er tredje hormon, som kan skabe en masse problemer, og i virkeligheden kan skabe et bestemt symptom, som man ser kommer i forbindelse med overgang. Det er jo, at vi samler fedt på maven. Og så var det jo en sød og dejlig pige, der spurgte mig her til morgen, om jeg ikke vil snakke lidt om det der med mavefedt, og hvad man kan gøre ved det, og hvorfor pokker kommer den, og alle de der ting. Så vi kan lige tale en lille smule omkring det. Det hormon, som kommer i ubalance her, er i højeste grad det, som hedder insulin. Men jeg vil gerne skynde mig at sige, at insulins bedste ven er faktisk kortisol. Og når vi samler fedt på maven, har spiller kortisol også absolut en rolle. Og det er det mange af det måske ved, at når vi er stresset, så vil vi samle fedt på maven. Og det er jo det, som kortisol gør. Men samarbejdet med insulin, og det der sker, når vi går igennem overgang, og insulin begynder at dvale, østrogen begynder at dvale, så er det jo faktisk, at insulin virker ikke så godt længere. Østrogen spiller en meget stor rolle med hensyn til insulin, altså endda produktionen af insulin. Så når østrogen dvaler, så begynder østrogen at være mindre effektiv, og vi bliver faktisk mere og mere insulinresistent, altså vores celler bliver insulinresistent, og det betyder, at de ikke længere tager imod beskedet fra insulin, og det vil sige, at de ikke længere åbner døren på cellerhinden, så sukker kan komme, altså glukose kan komme ind i cellen, så vi får en ophobning af glukose i vores blod og vores hjerne, via vores bugspytkirtel, som producerer insulin, og man producerer mere af det. Men insulin har jo mange jobs, altså på sin vis, og en af dem er faktisk, at den lærer fedt. Den største fedtlæringshormon, vi har. Og fordi kortisol er iblandt, så vil det være på maven. Det er en stor udfordring. Jeg tror ikke rigtig, jeg kender så mange piger overhovedet efter overgang eller op til overgang, der ikke beklager sig over, at de faktisk samler fedt på maven, når det er ikke, hvor det kommer fra, for de synes ikke, de har ændret på noget. Så jeg vil har besluttet mig for, at jeg vil gerne tale mere om det her næste uge, og jeg har besluttet mig for, at jeg vil lige undersøge lidt smule mere omkring, hvad kan vi gøre for at for at fjerne noget af det der fedt fra maven. Hvad kan vi gøre for at styre det? For det er et symptom, som rigtig, rigtig mange af jer er meget ked af. Altså I er træt af hedeture, når I ikke kan sove. Men I er meget ked af, at man får de her mavefedt. Fordi man kan ikke passe i bukser mere, og man synes ikke, man er lækker mere, og alle de der ting. Ikke? Altså, og det skal vi være, fordi vi er lækker. Vi skal bare vende os til selvfølgelig, at vi ikke har så meget østrogen. Men hvis vi nu kunne gør nogle ting, så det der mavefedt kan være lidt mindre. Så det har jeg besluttet mig for, og det vil jeg tale om i næste uge. Og tak, Vibeke, hun kalder det for muffins mave. Ja. Muffin top er det noget, som man kalder det på engelsk. Altså, fordi jeg kunne godt tænke mig at få et rigtig godt ord til at beskrive det der mavefedt. Så det må I gerne komme i tanke om og skrive til mig, hvor vi kan kalde det her mavefedt, så vi kan starte et nyt år. Og det må gerne være lidt kærligt. Vi skal ikke hade den. Vi skal jo på en eller anden måde blive lidt forelsket i det, men den skal bare være så småt som muligt. Ikke? Ja. Ja, så det. Så når vi nu siger, jamen, Tine Maria, hun siger, hun er gået op i et størrelse. Ja, det er jo forfærdeligt, Tine Maria. Og jeg kender til kvinder, der går op mere end en størrelse. Men det er det der med, at man ikke kan lige lukke de der bukser mere. Det er meget irriterende, fordi man synes, man er lækket alle andre steder. Det er ikke kun, at østrogen er på vej ned over på gastrogen og testosteron. Det er også de andre hormoner, der spiller en rolle. Så det er også en forklaring til jer, hvorfor at
Nogle kvinder får hjælp fra rødkløver, og andre ikke. Se, rødkløver og soja og hørfrø, for den sags skyld, alle sammen vil støtte omkring det der østrogen. Men hvis det ikke er østrogen, der er det store problem, det er mere kortisol eller stofskift eller insulin, jamen så får du ikke dit resultater. Ikke? Altså, men hvis dit problem er højsageligt, det der med, at det er østrogen, der dræler, så får du formentlig et resultat fra de der røde kløver. Men som udgangspunkt er jeg ikke så glad for, at vi bruger de her plantehormoner. For de er plantehormoner, og dermed er de ikke bioidentisk med menneskehormoner. Og derfor er det jo en, du er ikke en garanteret på, at det vil virke, som det skal. Altså at virke stærkt nok, for den sags skyld. Men det er jo også en risiko, der det vil give bivirkningen, fordi den er ikke bioidentisk. Og det andet, som jeg ikke er så vild med de her forskellige plantehormonprodukter, er, at det kontrol over produkterne er ikke nødvendigvis godt nok. I modsætning til, hvis vi bruger et bioidentisk hormon, creme, så ved østrogen, og anbefaler jeg det der estriol, som vi kan købe som Uversten i håndkøb på apoteket. Så når vi får et hormoncreme fra et medicinalt firma, så vil det ene, det vil være bioidentisk i dag, når det handler om østrogen førsten. Og du har en garanti. Det er jo et kontrol, en standardisering, som er jo fantastisk, når det er et medicinalt firma. Så derfor kan du regne 100% med, at det, der er skrevet på den der lille tube, eller den der kasse, er det, som du har i tuben. Derfor kan jeg godt lide, at vi bruger de medicinske hormon, altså tilskud på den måde, fordi så ved vi, hvad vi arbejder med. Vi kan regne med det. Ja? Så det var sådan set det, som jeg egentlig havde lyst til at tale om i dag. Jeg vil gerne selvfølgelig lave en lille annonce for, at jeg kommer til januar. Jeg kommer til København den 10. januar, og er der til den 17. Og jeg har masser af fantastiske ting i løbet af den tid, jeg er der. Så sæt kryds i kalender den 12. januar, det er søndag. Det skal vi bruge en hel dag sammen. Jeg holder hormondag, og vi skal gå igennem lidt mere dybde omkring østrogen i særdeleshed. I får en masse tips og masse hjælp og masse idéer til, hvordan I skal jo få taklet jeres symptomer og komme igennem overgang. Og så selvfølgelig vil vi tale om de der fantastiske år bagefter. Ja, det kan være 30 år, det kan være 40 år efter vi har mistet 70% af de her hormoner. Ja, så det er vigtigt, at vi er klædt på til, hvad vi skal gøre. Så det er søndag den 12. Og så tirsdag den 14. så har jeg sådan en sjov aften sammen med Vibeke Gullager, som er en social branding nerd, expert, fantastisk. Og vi laver en aften sammen, som hedder Det er cool at være hot. Og billetterne her kan købes på Billetto. Og det handler om at komme igennem overgang sexet og passioneret, altså hvor vi har begge vores historier og ting at fortælle. Så hvis du har lyst til at være med den 12. på hormondag, send mig en lille e-mail. Hvis du har lyst til at være med den 14. så ind på Billetto, og vi har goodiebags den aften til en værdi af over 500 kroner. Og jeg vil selvfølgelig have min fantastisk bog med, Beauty Foods, som I kan få lov til at købe til en særlig pris den aften. Så jeg glæder mig over det, og jeg glæder mig allerede til næste tirsdag, hvor vi skal tale om det der med, hvad fedt. Og som sagt, kom med nogle idéer til, hvad vi kan begynde at kalde det her med at være fedt. Og husk, det skal være en lille smule kærligt. Vi skal ikke skælde den ud hele tiden. Vi skal gøre lidt grin med den også, tror jeg. Ja? Men ja, jeg glæder mig. Og ja, klokken er der omkring. Så jeg slutter med at sige, happy hormones, happy life.